start 44 holder klar på banen. Det er Julia Ruhede og Lundas Kostbogaj. Start nummer 45, Trine Kjærsgaard, FMR Skrejer, holder klar nede ved slusen. Og på opvarmningen er det Kim Aarø Rasmussen. Lars og Cassie red fejlfrit i anden fase i 35,69, og det rækker til en foreløbig 4. plads. Det var synd. Det var ikke Amigo. Var det ikke? Hvem var det så? Far, der var slap der. Jeg har altid været bange for at springe det. Det var start.